Hej, Father Christmas. Hallo. Du har stærkt mullys. Men det kører simpelthen ikke noget vej. Ah, det går. Så trykker jeg på knappen. Ja. Modlysknappen. Ja. Skal du ikke sige et eller andet til mig så? Jeg skal bare se dig i dit rette element. Hold da kæft. Nå ja. Nej, jeg vil ikke sige sådan, jeg vil sige god, rigtig glædelig jul, ikke? Okay. Okay. Julen 93. Nu er det jo snart da. Ja. Nu er det vist nok. Det sidste. Okay. Okay, jeg holder op. Ja, det er godt. Men det var nok meningen, at jeg ville sige, hold kæft, sagde jeg. Jeg sige glædelig jul i stedet for. Ikke? Okay. Ja. Jeg filmer ikke, bare roligt. Hvad laver du så? Jeg står bare her. That's not true. Det er helt bestemt det værste, hvad der kunne ske. Ja. Hvad? Nogle år. Hej. Glædelig jul, Jo, Gunnar. tak. Kan du også sige glædelig jul til Gunnar? Så glæder sig til, at du var her. Ja. Så herlig sådan. Og nu får man med en anden. Prøv at se her, Peter. Ja, det må du også. Nå, tak. Se. Hvad? Du har en lille skål. Du får en lille skål til den, ikke? Ja, siger han. Det var himmelsk, hva'? Skal du smage en mere? Hej, hvad? Med fristet af mange. Glædelig jul. Hvordan går det med krigen? Går på en grill, eller hvad? Nå, har du fået sjælen smurt? Hvad? Har du fået sjælen smurt? Hvorfor man ser det? Hemmelighed. Nå, Er du lige ved at glemme det mest vigtige? Nå, men nå. Skal vi gå ned igen? Ja, det må jeg da godt. Ja. Peter, vil du med? Skal du med det? Hvor er mine busser Hvad? hen? Nå, far. Nej. Hvad? Hvor er mine busser hen? De står derude. så meget skæld. Så blev jeg nødt til ned i metro og handle nogle sild og noget forskelligt. Jeg havde ikke regnet med det, er sjovt. Men jeg tænkte nemlig på, om Vi skal du ikke gå installerede live. det skriftspil Ja, i for mig sin tid, fordi de ikke var så gode til det endnu. Fanden for mig, så. Det har de meget glæde af, det skriftspil. Ja, ja. Ja, det er leger de begge to. Ja. Det er sådan, så den hænger op, eller? Det vi skal have, for vi var ude og kigge på spindlægger til ham. Ja. Og så siger de ude. Jeg kan Får man fortælle. lige så god vin nu, vi blev medlem af Vines, det er hans nye luksus, det er at købe god vin, ikke? Mm. Og så, det kan du købe, vi kom med i Brusens, det var han fik i går, hva' Peter? Det var Se en 8 liter flaske. Han fik. en flaske på grønne flaske. Ja. Men de har, jeg siger til din spil, Se, jeg fik et chok, da han kom i den bil der, man. og det er også en fin bil, ja. Du skulle Men have der skal man med en 8 liters vin. Ved du hvad jeg sagde, hvis farfar havde været til jul, så kunne vi have drukket. Så er det er sådan lidt væk. Skal du ikke, Kleiner noget. skal du ikke sige til farfar? Søren, Nej, jeg filmer stadigvæk ikke. Ja, så må du selv om. Søren Buschauffør, Ja. du kender ham. Han er jo altid top i klassen, ikke? Så hvad for noget? Super fin i tøj, ikke? Ja. Og så sagde jeg til ham, at det er fandme det er et franskbrug. Nå, Og så skal det være. ekstra er der.
der ikke en, der kan sætte den lidt derop? Jo. Bare lidt. Gunnar, har du læst bogen Ivanhoe? Jeg kan ikke huske det mere, men jeg har læst den, da jeg var i din alder. Jeg synes, den er god. Ja, den er enormt god. Så du filmen i aftes? Om vi har optaget den. Aha. Det var for sent. Pip, pip. Er nogen hjemme? Pip, pip. Er nogen hjemme? Du må godt brænde en mere, du, hvis du vil. Det gør jeg lige. Nej, det er jeg fast. Kan du brænde en begge to? Bare jeg holder det, Peter. Bare jeg holder det ind over bordet, og ikke alt for meget Så over kan du ikke kagerne. ned i kaffen. Ja, og så ikke på gulvtæppet med det. Hvorfor man graver godt med en grængavler? Ja, det er en grønbrug, skal du også få. Men det er meget svært. Ja, det er Det er en god, det gider jeg. Ja. Så gider jeg Nu ikke. falder du ikke ind over den. Der. Ja da. Ja da. Og ved farmor, der er det jo din søsters Sia, eller de to børn. Ja. Og Pedro er blevet i København. Pedro. Ja, Pedro er. Ræk ind. Det må du, ja. Tak skal du Det have. er bare godt, ja. Tak skal du have. Ah, ja. Lidt måske er det alligevel underligt, når du skal væk fra alt det her. Og bjergene, og isene, og alle hundene. Men det er faktisk. Nå. Er de to blevet forelskede? Så er de to. Det var det, vi vidste der. Det bliver ikke ukudværdigt. Selv han bort. Hej. Nu. Jeg synes, det er bare... Spiller Christoffer Bro, Therese og... Prøv at se. Nej, du skal lige hjælpe mig. Du skal hjælpe. Kom lige. Ja, prøv lige at se, om vi kan få den til at balancere. Gunnar, det er jo fra den anden side. Jo, derinde. Der. Men der. Der. Der er mor og far. Tror du sådan, vi skal tænde den lampen, tror du sådan, den kommer til at dreje rundt? Prøv at sætte dig derover, så kan du bedre se. Kom Det er herover. bedre at se, når jeg sidder her. Men jeg gider ikke. Så Gunnar, nu skal du se verdensmesteren i andespisningen og Kartoffelguflen. tæsker. Ja, lad mig lige se. Jeg tog tæsk, Peter. Skal vi have det på video? Så kan vi sælge videoen bagefter. Ja, giv ham en ordentlig tæsk. Sådan. Vi kunne godt lige gå lidt roligt hen til jul. Og helt ægte, det skal også for mig. Skidt. Ej, der har slået hårdt. Nej, lad være med det. Peter, så forsvarer du dig lige. Ikke, det gider vi ikke nogen gange. Og jeg gider ikke at have det ender med nogen skriger. Det vil ikke have. Jeg siger, du siger, det ender med nogen skriger. Hvorfor skal hun masse stad ind i krogen? Hold op med det. Jeg forsvarer mig. Jamen, I holder bare op. Ellers gider jeg ikke. Det var min skyld. Det var mig, der satte det i gang. Okay, så stop, Anne-Louise. Stop med det. Stop med det. Stop. Så, glædelig jul. Så noget gider vi ikke. Sådan. Lige måde. Det var bare Det film, er et jo. stykke, det kan du slukke for. Det sidste. Nej,